Ej, hvor fint. Goddag alle sammen, Brisa her. Velkommen til endnu en video her på YouTube-kanalen. Og velkommen til en video, der er filmet på Rhodos i Grækenland, hvor jeg i dag sammen med drengene skal en tur på øen. Det vil sige, at vi har lejet en bil, og vi skal rundt og se, hvad de har at byde på øen. Selvfølgelig så er de to andre tosser, Jonas og Peter, der er med, ikke kørekort, så det er mig, der får lov til at køre. Jeg er normalt ikke så glad for at køre i udlandet, men når de ikke har kørekort, og vi gerne vil se noget, så er jeg jo nødt til at bide i det sure æble og tage køretjansen. Men nu er det ud til bilen, og så er det bare afsted. Vi lige kørt i halvanden times tid for at komme ned til en strand. I får lov til at se lige om lidt. Nu skal vi lige have låst bilen her. Så prøver vi at åbne igen. Oi. Den åbner herovre. Ja. Var det den, vi kørte i? Nej, det var den, vi havde lejet. Nå, vi skal jo ikke ud og køre nu. I får lov til at se mig køre den senere. Nu låser vi den, og så går vi ned til vandet. Rhodos, Grækenland, helt sydpå. Det blæser lidt meget hernede. Jeg ved ikke, om I kan høre det, men det blæser altså rimelig meget hernede. Mig og drengene, Jonas og Peter, Drøjer og Peter Trikovske, vi laver lige en lille challenge. Jeg skal lave et saksespark hen til dem, og så skal de se, om de kan tage den ned. Den, der først får den ned, eller den, der tager flest ned, vinder. Der er meget vind, men vi prøver, så det kan være, at bolden den begynder at flyve lidt herover af. Vi må se, om Drøjer han er klar. Så sparkede den også op, så begyndte bolden at trille herover, så det blev sådan en halv sidesaks. Ja, ja. Det lå da meget godt. Ja, det lå meget godt. Men jeg kan ikke nå at zoome ind på ham. Vi havde også aftalt, at hvis Peter ikke fik den, så skulle en af dem lave sakse til mig. Så måtte jeg se, om jeg kunne tage den ned. Men jeg tænker, hvis vi er i gang med noget musical eller noget vlog, så det har vi ikke tid til. Vi skal lave alt muligt andet, både på min kanal, men også på deres kanaler. Link til beskrivelsen. Du bevæger mig ud i vandet. Prøv at spille mig. Få bolden med ud. Det vil lige gøre, at jeg trækker lige kasketten en lille smule op. Og så gør vi sådan her. Åh, oh, det blæser, mand. Kæft, det er en bade, mand. Var det dig, der kom løbet sådan? Det så lidt mærkeligt ud. Nej, det var en eller anden sølv, jeg så ikke, hvem det var. Det var ikke dig, ved? Nej, nej. Det var ikke en, vi kendte. Nej. Hvem har det så været? Jeg tror, der er en eller anden, der prøver at lave en prank på mig nu. Ja, Peter Svild. 1-2. Nej! Nej! Nej, hvorfor? Mig pranker man ikke. Prøv at se her, når jeg gør sådan her. Sådan der. Er I klar? Hvem er taget der først? Nu skal I bare tage løjer. Oh, hvad skete der der? Så trykker jeg på en knap her. Ej, hvor fint. Så ryger jeg taget i dag. Hold det vinduet lidt op. Det er så bilen, jeg skal køre rundt i dag, hele dagen i dag. For de to andre, de har ikke kørekort, så de må nøjes med at sidde her og om bag i. Men jeg tænker, det er også en meget god oplevelse, især når jeg kører bilen. Men lækker bil, det er det. Jeg har aldrig kørt en cabriolet før, så det er meget dejligt at kunne køre uden tag faktisk. Det er første gang, jeg selv kører en bil uden tag. Jeg har været i en bil, som ikke havde tag,
Men det er første gang, jeg selv kører, så det er meget rart. Se om vi kan lægge bolden på hovedet. Der er både kasket og larmende folk. Ja, væk med kasket. Så er det bare afsted. De brokker sig derovre, og vi tager selen på. Husk seldreng. Så er vi flyvende. Holder vi lige for den grønne bil der. Hej hej, vi ses. Næsten hjemme nu. Næsten hjemme ved hotellet igen. Når vi også kører i. Hvor lang tid har vi kørt, dreng? Så lang tid. Tre timer i dag? Tre timer har vi været på farmen. 3-4 timer har vi kørt i dag. Eller jeg har kørt. De har bare siddet og hygget sig. Vi kan bare se, hvad der sker her. Prøv at se Briens hoved. Det bliver mørkere og mørkere og mørkere. Hvorfor det? Og så gør man sådan her. Så er vi tilbage på hotellet. Skulle man hoppe i vandet? Hvad siger I, drenge? Nej. Shit. Hvad kom vi i? Ej, jeg har heller ikke Peter, jeg har kasket på. Jeg røg heldigvis ikke under. Det har været sindssygt varmt i dag. Jeg tror, vi var oppe og rundt de 30 grader hernede. Min nakke og mit hoved og min krop generelt, den er helt brændt af nærmest. Jeg har ikke fået alt for meget solcreme på i dag, desværre. Det må jeg lige huske til i morgen. Nyder vi lige lidt her op og spise, og så skal vi selvfølgelig lave lidt mere aktivt lidt senere. Nu nyder vi det med poolen, og så ser vi, hvad der sker. Så er det blevet aften. Aften. Underholdning. Hvis jeg rammer noget af det skrald. Jeg vil ramme dig. Så er det blevet halv aften. Det er ved at blive lidt mørkt. Og vi tager hen på den lille fodboldbane, der ligger her. Hvor vi lige skal hygge lidt her til sidst. Så dagen den kan slutte ordentligt. Boom. Det er bare lidt aftenmotion det her. Kør hen. Ligesom tidligere i videoen. Det er ligesom en skæv nede på stranden. Jeg vil sige, jeg hoppede heller ikke igennem. Jeg skal måske have lidt mere varme. Hvor røg den hen? Der er ikke nogen aner, hvor den er henne. Jeg tror, den røg ned ind i de der skakter. Skal vi lige se, om vi kan finde den? Kom lige med. Der er bilen. Ej, der er langt derhen. Hvorfor skulle jeg sparke så højt? Jeg ramte den virkelig skævt. Så får vi også lidt motion i dag. Nu gælder det bare om at finde bolden. Den må ligge her et sted. Kan vi finde den? Det er også ved at blive mørkt. Kan I se det? Hvor er den henne? Hvor er den? Ved I hvad? Jeg tror, jeg har fundet den. Der er lidt meget larm. Men bolden den ligger lige her. Tænker, vi går hen og laver et godt mål mere. Og så slutter vi af. Så over med den. Bum, bum, bum. Så tilbage igen. Skal man løbe? Få lidt varme. Gå i bad senere. Ej, hvor sveder du, mand. Det er så varmt dernede. Det kan godt være, det er aften, men der er alligevel en meget høj temperatur. Og det blæser ikke så meget lige nu, så... Det er kun dejligt. Vi kan ikke klage over vejret. Sidste mål! Der er bolddreng på i dag. Skide med dig. Ej, jeg vil sige, heldigvis så røg den ikke over det hegn. Det gjorde den. Den røg bare ind på banen lige ved siden af. Så vi går over i tennisbanen nu? Vi går henne på tennisbanen. Ved du hvad, vi kan ikke sparke mere på mål. Vi går lige over og slutter den af. Vi slutter den lige af på en meget fed måde. Det var alt for i dag. Jeg håber, I kunne lide videoen. I må selvfølgelig gerne like den og abonnere på kanalen, hvis I ikke har gjort det i forvejen. Husk selvfølgelig også at tilføje mig på de sociale medier, så I kan følge med på turen herned og på alle mine andre ture. Og til sidst, så er der ikke andet for end at sparke bolden op i bilen, og så kører. Så gider jeg ikke være her mere. Så er det. Det røg op i. Ja. Skal du med, Peter? Ja. Vi ses. Du skal op ind og kysse os. Adios. Ses. Hej, Peter.